lægger ned. Og det er... Og på morgen skal jeg også lige huske at sige, at i SAR-besætningen, der har vi jo selvfølgelig også læge. Ja, det er en vigtig del af de 6 personlige læger, vi har ombord på redningshelikopteren. Det er de læger, vi benytter os af, det er jo for det meste anæstesi uddannet lægepersonale, som virkelig kan deres kamp til de traumapatienter, vi får ombord. Og det er netop den vagthavende SAR-helikopter, som vi ser, der laver opvisning nu. Det er sådan, at 722 udover vores troppetransportafdeling har 3 helikopter på vagt 24/7. Her på Aalborg, i Roskilde og i Skrydstrup har vi SAR-vagter, som vi har 2 kvindelige piloter lige for tiden. Vi har masser af kvindelige læger, vi har kvindelige systemoperatører. Ja, vi 2 af os. Og nu så vi, at de 2 redningsmænd er på vej op tilbage i helikopteren. Og en del af det, som vi laver, når vi er på SAR-vagt, udover vores mellem 7 og 900 missioner om året, det er, at vi træner rigtig meget. Vi maksimerer udnyttelsen af vores flyvetid, således at når vi er ude at flyve, så er der altid et færdighed på flyvningen, som har en træningsmæssig værdi. Og det er det, som vores arbejde er med, når vi er på vagt, det er, at vi flyver en træningsmission om dagen, indimellem de missioner, som eventuelt måtte komme. Jeg kan fortælle også lidt om det der med at flyve helikoptersten, som det rent, hvad skal man sige, håndværksmæssige i det, fordi vi ser jo faktisk nogle manøvrer her, som ser legende lette ud, når Kyland foretager dem. Men jeg har jo lidt erfaring med at flyve lidt andet end helikopter også, og jeg kan jo sige, at det at flyve helikopter, det er, der skal der arbejdes med opgaver. Et gissel, som vi gerne vil befri. Formationen af helikopter er jo bevæbnet, som I kan høre. Giver der skud fra redningshelikopteren. Nu kommer der 2 kvinder ind med specialstyrker. Det kan jo det i airport til. Og den hurtigste måde at komme ud af en helikopter, det er rent, som vi kalder fast dropping. Soldaterne bliver sat af på top og sætter soldater af, som nu skal ind og frigive vores gidsel. De andre helikopter, som er i området, beskytter selvfølgelig området ved at flyve rundt til stadighed og nedkøbe eventuelle aktivitet. Og det er jo sådan, at man altid er flere fly i luften til. Det ser ud som om, at vi har fået gidslet ud af bilen nu. Der bliver skudt flares af fra som vi skal frigive, og ikke en fjende, der skal infiltrere. Og det er jo sådan, så altid, inden man drager i krig, så indleverer man nogle oplysninger, som gør, at man kan helt præcist identificere personen, hvis man skal ud og hente dem i sådan en situation som her. Og det er det, der er i gang i øjeblikket ude ved bilen, det er, at man sikrer, at vi er det korrekte sted, vi er. Det er den korrekte person, vi er ude at hente. Vi har nedkæmpet de styrker, som ønsker at gøre os ondt. Og nu kommer Fennek-helikopterne så ind igen, netop for at sikre området med finskytterne, som sidder på midlerne, eller på skibene, og de der bælter, som er sat på til forberedet, og flyver rundt om området nu. Og igen, vi støtter og sikrer, at de styrker, der er dernede, de kan gøre deres arbejde sikkert.
altså et rimelig stort samarbejde og rigtig meget øvelse, der udfører den her mission. Og vi gør det jo ikke kun i dagslys. Faktisk laver vi jo de her operationer helst om natten, så der er til natoperationer. Hvilket igen selvfølgelig også gør det mere vanskeligt og kræver, at træningen er på plads. At det er at arbejde professionelt sikkert. Der må selvfølgelig også være noget kommunikation på. Man har lavet en plan fra start af. Og det gør, at det som man også kan se, det er vindretningen, når der bliver kastet det her røg. Og man vil nu kunne se det, vi kalder downdraft fra den forreste, eller en af vores Fenwick-helikoptere. Der blæser røgen rundt, så man får også en visuel idé om, hvor meget luft sådan en helikopter skubber rundt. Og Fenwick er jo en af vores små helikoptere, og vi bliver assisteret af F-16 fra højre. Og det var netop det, der startede AirPower-demoen. Det er jo, at alle flytyper og en fra venstre kan bringes ind i den her AirPower-operation. De 4 F-16, som kom ind først, er jo det høje topcover, beskyttelseslag af operationen. Og de har til stede så ligge i området og beskytte området fra andre fjendtlige hurtigflyvende jægerfly, som kunne have været brugt til at komme ind og signere vores helikopter. Det har F-16 topcover sørget for at hjælpe jer. De har også visuelle hjælpemidler, kameraer ombord, som kan se meget. De hjælper Asle over til infoteltet, hvor hans mor venter. Så kommer de 4 helikopter ind igen. Og som vi sagde før, så er det her